Live-udsendelsen starter om 5 minutter. Så god fornøjelse til jer alle. Tak. Hjertelig velkommen til Hyggehjørnet her på Smil til Aarhus. Din hverdag i dag, Jakob Aakjær Bang. Og i dag vil jeg gerne snakke om en musiker, en DJ, en producer, som hedder Svend Geo Jørgensen. Også kaldet QT, og så senere Ghetto Svend. Han begyndte at følge på Instagram, og han har lavet en julekalender, hvor han faktisk spiller plader. Hver dag så er der en ny plade i hans kalender. Og den spiller han nede i sin kælder. Og kunstnernavn, det er Ghetto Svend. Tidligere medlem af Kongehuset. Rapbandet Kongehuset. Hvis I har hørt om det band der, så synes jeg, I skal gå ind og høre det. Det er rigtig godt. Jeg har også tidligere haft et interview med Ghetto Svend. Og det kan I også høre her på kanalen. Men for at gå tilbage til det egentlige udgangspunkt, undskyld, er, at han spiller forskellige punk, jazz, pop, hip-hop, ja. Og man kan følge hver dag og se, hvad plade han trækker ud som gaven. Og den snakker han så om og fortæller om dem, der har stået bag og dem, der har lavet pladen. Så det kan jeg godt anbefale at følge. Og han er rigtig god som DJ. Så I kan jo også booke ham, hvis jeg er i. Skal bruge musik en gang, så er han god. Så er han fra Jylland. Så det er bare daily, som vi siger her. Og jeg håber også, at I nyder julen. Der er jo ikke ret lang tid til juleaften. Så er et par dage. Så det, jeg vil benytte nøjligheden til at sige til jer, det er, at jeg vil ønske en glædelig jul samt et godt nytår til alle læsere og seere og lytter. Jeg håber, I nyder det, I ser her, af de programmer, vi laver. Som sagt, så kan I altid kommentere på programmerne nedenunder her. Og hvis I har nogle idéer eller forslag, så kan I sende dem til smiltv@aarhus.gmail.dk. Så kan I sende nogle forslag, hvad vi skal kig på, så man kan se, om det bliver jer, der kommer med. Så, men jeg håber, I har købt alle julegaverne. Det har jeg i hvert fald, og jeg håber ikke, der er nogen, der bliver syge juleaften, for det er så træls at ligge syg. Det har jeg prøvet. Det er ikke så sjovt. Så,
Man nemmer undskyld min hæse stemme. Jeg har ligget syg her sidste uge. Så det er derfor, at der ikke har været sendt hyggejørn i mandags. Det bliver så sendt i morgen torsdag. Så, men det var, hvad jeg havde for i dag. Og pas godt på jer en anden derude. Og pas godt på jer selv, når I skal fyre af. Og håber I gør jeres godt ved anerkendende forhandler. Og gør aldrig noget, der er på det sorte marked eller andre steder. Gør det, I må heller ikke købe stjålen fyrkeværkeri. Det kan være pisse farligt. Hvis ikke der er nogen, der får ødelagt øjne eller fingre eller noget. Så jeg håber, I har det godt derude, og Gud velsigne jer alle. Og Gud velsigne jer for, at alle kommer godt ind i det nye år også. Ved mig, der vil jeg bare sige tak, fordi I så med, husk at dele og like, abonnere og synes godt om. Vi ses til næste år. Hej. Tak fordi I så med. Husk at del og like videoen, hvis I kunne lide det I så. Og del også vores Facebook-side Smil TV Aarhus. Og synes godt om og følg os til både venner og bekendte og familie. Del endelig og like. Tak.